Hej alle sammen, velkommen til endnu et afsnit Crash Bandicoot, eller jo, det er et afsnit, men det er to baner. Det tror jeg, jeg har diskuteret før med mig selv. Vi skal videre, og vi skal spille The High Road. Og jeg tror, at det er endnu en af de der baner, som er oppe i luften, så det skal nok blive rigtig godt. Men lad os bare gøre det. Ja, det var det, jeg tænkte. Okay, hvad sker der her? Det skal jeg lige hurtigt se. Okay. Hvad er der dernede? Jeg er jo nødt til at finde ud af det. Nej. Jeg havde nok håbet, der var lidt mere. Fordi nu skal jeg jo tilbage. Så kan jeg lige miste de to liv, jeg lige har samlet op. Sådan. Det gør vi ikke. Ja. Altså, jeg ved, at der er en måde, man egentlig kan snyde på. Og det er ved at hoppe op på, hvad hedder det? på det der ræb, og så gå hele vejen. Men jeg synes måske også, det virker lidt snyd. Men det kan godt være, det bliver nødvendigt, fordi det her, det hjælper jo ikke noget. Ej, det er sjovt det her. Allerede. Hvorfor er det, jeg ikke engang nu kan? Ja, ingen mening. Ja, giv mig den der. Ej, det er simpelthen løgn. Hvad sker der? Ja, det var godt, den var der. Ellers havde jeg godt nok ikke klaret det her. Ej, et liv. Ej. Stopper det. Jeg er allerede træt af den her bane. Hvad sker der? Så rammer jeg sådan en halv hver gang. Lad os forsøge hver. Oh yeah! Oh yeah! Hov. Oh. Nå, det kan man så ikke. At jeg ikke kan. Ej, okay. Fuck it. Hold nu kæft, inden du lukker det. For... Det kunne være første gang, jeg kom til at kaste med en controller, det her. Fanden er det dumt, det her. Fordi det er synd for mig. For helvede, så var jeg lige kommet over det lortested. Det var da... Hvorfor hopper han ikke? Jeg har lige mistet 20 liv. Hold kæft. For helvede, mand. Crash Bandicoot, jeg hader dig allerede. Den, der har lavet det her bane, ikke? Skulle bare have sådan et klap. For fuck's sake. Det er umuligt, fordi hvis skildpadden... Ja, det kommer ikke til at ske. Jo. Jeg gider ikke have skildpadden. Det er så tvunget til her. Det kommer ikke til at ske. Det der kan jo heller ikke lade sig gøre. Kæft noget lort. Dem der spiller på nettet og bare hopper op på det her ræb, og det virker som det nemmeste i hele verden. Det er det overhovedet. Hvad sker der der, mand? Du ramte halen, det betyder, at det er slet ikke det samme som normalt. Hvad sker der, det der checkpointet der? Hvad sker der også for det der? Det er kraftedet pærk med løgn. Fucking lortespil. Så har jeg tabt spillet. Gå væk. Fire liv. Ja, tak for det. Ja, det var så et. Jeg havde 50. Der var der en eller anden idiot, der har lavet den her bane, der har taget fra mig. Skylder mig 50 liv. Det er fandme løgn.
det er kraftedme løgn. Fuck, jeg hader det her spil. Yes. Det kan man jo ikke, det der. Jeg kan umuligt hoppe så langt. Så tæt på. Fucking lortepis. For helvede, der Crash Bandicoot. Det er fandme løgn. Den er jo så mega sjov, den her bane. Jeg vidste, lortepis ville ske. Hvad fanden i helvede sker der? Fanden skete der der? Så fucking tæt på. Jeg gider den der bonusbane. Åh, nu kæft, mand. Det er helt rart med et normalt spil. Kan jeg jo hoppe helt derovre? Ja, sagtens. Hvordan gør man det her? Fuck det. Jeg kan faktisk godt bruge sit liv. Tisse af mig. Fuck. Det er ikke sjovt det her mere. Hold nu. Hold nu. Hold glad med de sidste kasser, det var ærgerligt. Fik 2 liv mere. Dem har jeg virkelig brug for. Og så får jeg et liv mere af de der æbler. Ja, ikke? Her får jeg et problem. Hvad sker der for den der? Pis en der. Jeg skal simpelthen ikke dø her. Det er kraftedet med løgn. Det er lige der, Mola. Det er lige der.
virkelig kraftet med nøgen. Jeg prøvede at skyde den fucking lorteskilde bare væk. Den med løgn. Fanden, der kommer vi lige ud. Vi skal have de fire. Det her, det er den sidste. Det er det sidste, jeg mangler for at komme derind. Okay, jeg offrer et liv på at prøve at hoppe op på det her reb. Nej, så rammer jeg den der lorte. En. Okay, den er stille og rolig her. Og så hop. Ja. Spiller aldrig, og jeg siger det igen, aldrig nogensinde den her bane igen. Kæft, den er dum, mand. Den dårligste bane, den nogensinde har prøvet. Jeg kan fortælle, at det her, som jeg så har sammenklippet, det har taget 49 minutter at gennemføre den her bane. Nu tager vi den anden. Slippery climb, det lyder rigtig godt. Lad os lave ting mere, hvor man kan glide, falde ned og dø.
Jeg synes, det ligner, det er noget, der man kan finde ud af. Åh, det er den her. Ja, det er så heller ikke min yndlingsbane på nogen måde. Så. Jeg er bare tvunget til at tage, hvad hedder det, alle... hver eneste kasse med æbler, fordi jeg skal have så mange liv, jeg overhovedet kan samle nu. Min plan var faktisk, at man kunne gå hen og tage, hvad hedder det, tage en af de gamle baner, og så bare spille den 100.000 gange igennem og få en masse liv. Det var egentlig en mulighed. Jeg har faktisk ikke tænkt over før nu. Men det har jeg ikke tid til. Det er også fuldstændig lige meget, jeg skal bare gennemføre. Så. Er det noget, man skal hoppe på den der fugl? Yes. Den gør så, man hopper utrolig meget højere, end man egentlig forventede. Ja, jeg skulle ikke gerne have de der to kasser, det er da helt sikkert. Det er da bare lige meget. Bare lige den der fugl. Yes! Åh, ja, det er... Jeg rammer bare alle de sværeste baner nu. Åh! Hvor heldigt det der. Den der falder sammen. Så er det nu. Er det ikke? Åh, yes. Næsten. Jeg havde ikke lige timingen på plads, der kunne jeg godt mærke. Op! Fanden har også lavet det her slot, altså. Det er jo en klovn. Verdens dårligste arkitekt. Eller verdens bedste. Okay. Hvor heldigt det der. Så spænder jeg hele kroppen over den her bane. Jeg tror ikke, det er sundt for nogen at spille det her spil. Jeg ved, hvorfor min barndom var så svær. Okay. Jeg skal også lige times den der. Og så der. Yes. Og der. Nej. What? Jeg ramte den i overhovedet ikke engang. Nå. Tre liv. Og så er det nu. Og nu. Yes. Og nu. Ui. Jeg kan køre op, tak. Ja. Åh nej, hvordan er nu at klare dem her? Kan de der svæve? Det skal jeg nok ikke tænke på. Jeg tror, jeg har værre ting at tænke på lige nu. Nå, men en god ting. Regnen er flot lavet i det her spil. Ej, det var lige tidligt nok. Jeg håbede der, men det gik. Vi giver den her vane et skud. Jeg gider dem ikke. Jeg gider ikke de her bonusvaner med TNT. Ja.
Okay, måske lidt mere end et skud. Det var sådan rimelig fesen, det er for sig. Men så heller ikke mere. Hvis jeg ikke klarer den nu, så går vi videre, fordi man mister fuldstændig mod, når man har spillet den der en. Fuck det! Det bliver en anden god gang. Not. Så jeg håber ikke, der er nogen af jer, der kommer ind for at se mig gennemføre spillet 100%, for det kommer ikke til at ske. Ej, hvad skete der? Det var eddermame dumt af mig. Jeg mistede så meget mod på at spille efter at spille den der bane i før. High road. Åh, det er ikke close. Yes. Men det er simpelthen det for det her afsnit af Crash Bandicoot. Jeg håber, I kunne lide at se med. Jeg har ikke haft det særlig sjovt. Det har jeg nok fundet af. Hvis I kunne lide videoen, så stik et like. Det betyder meget for mig, især når jeg kæmper så meget, som jeg har med, med de her to baner. Mest den første. Hvis I ikke har gjort det, okay, så subscribe til min kanal og så meget med Crash Bandicoot og alt muligt andet, jeg laver. Ha' det fantastisk. Vi ses igen næste gang.